Vince, det synes alle. Okay, har du spurgt en, der ikke synes det? Danny, han er selv dum at høre på. Ahmed, de kommer herfra. Ahmed, kig! Nej! Ahmed vil bare gerne have sin slåskamp. Er det en hav? Undskyld. Ahmed, det er en psyko. Jeg tror, det der for hunderne. Ja, der står 10. Jeg tror, det der for hunderne. Det er for Vincent. De kommer ikke til hinanden. Hov, det er udgangen. Det er fordi, de vil gerne have en, de kan Jeg kan skide det her. Kan I huske tid, vi skulle være tilbage? Ja, klokken 3:30. 3:30? Ja, Ja, det er for 12 minutter siden. 19 minutter. det var klokken. Altså, Fuck, man. Kom nu. vi skal tilbage.